Lavfrekvens er det signal, som vi ønsker at udsende. Ved normal tale ligger dette signal mellem 300 Hz og 3000 Hz. På animationen her har lavfrekvenssignalet konstant frekvens og konstant styrke. AM betyder amplitudemodulation. Bærebølgens amplitude, altså styrke, varierer i takt med lavfrekvenssignalet. FM betyder frekvensmodulation. Bærebølgens frekvens varierer i takt med lavfrekvenssignalet. Vi ser nu på amplituden, styrken af et AM-signal. Første billede viser bærebølgen uden modulation. Bærebølgen er konstant med amplituden 1 volt spids til spids. Modulationsgraden M er 0%. Næste billede viser, hvordan AM-signalet ser ud ved 50% modulation. Den maksimale amplitude er 1,5 volt, mens den minimale amplitude er 1,5 volt. Til sidst er modulationsgraden M lige med 100%. Her er den maksimale amplitude 2 volt, mens den minimale amplitude er 0 volt. Altså ved 100% modulation er den maksimale amplitude dobbelt så stor som ved 0 modulation, altså bærebølgen alene. Vi bør ikke modulere højere end 100%, da det vil medføre forvrængning af signalet. Lad os nu se, hvordan AM-signalet er sammensat. Det ser vi på denne tegning, hvor vi modulerer 100% med en sinustone på 1 kHz. Bærebølgen ses i midten, mens de to sidebånd er placeret 1 kHz over og under bærebølgens frekvens. Næste tegning viser den samme sender. Nu moduleres den 100% med en sinustone på 3 kHz. Bærebølgen er det samme sted, men de to sidebånd er nu placeret 3 kHz over og under bærebølgen. Sidebåndet ved 14,203 MHz kaldes øvre sidebånd eller USB. Det andet sidebånd kaldes nedre sidebånd eller LSB. Bredden af AM-signalet er i alt 6 kHz. Fordelingen af effekt i et AM-signal ses på følgende eksempel. Bærebølgen er konstant og indeholder 100 watt. Ved fuld modulation indeholder hvert sidebånd 25% af bærebølgens effekt, altså 25 watt i hvert sidebånd. Bærebølgen er konstant og overfører ikke modulation. Modulationen ligger i sidebåndene. Derfor kan man fjerne bærebølgen. Yderligere er LSB og USB ens, men i modfase. Vi kan således fjerne et af dem og stadig udsende et moduleret signal. Dette signal kaldes SSB, Single Sideband, eller på dansk ESB, Enkelt Sidebånd. Fordelen ved at bruge SSB er, at bærebølgen og det ene sidebånd fjernes, så sendeffekten kun bruges på at udsende det til oversblevne sidebånd. Dette sidebånd indeholder modulationen, og det har båndbredden 3 kHz, altså det halve af et AM-signal. På dette blokdiagram ser vi, at bærebølgen frembringes af en krystaloscillator, men den fjernes i blanderen. Det ene sidebånd fjernes efterfølgende af et krystalfilter. Dernæst forstærkes SSB-signalet af lineære trin, som kører i klasse A. Senderens udgangstrin, som ikke er vist på tegningen, kører i klasse B.
klasse A og klasse B, betegner en forstærkers virkningsgrad og forvrængning. Som du kan se i denne tabel, har klasse A en lav virkningsgrad, 50%, men til gengæld en lav forvrængning. Klasse A kan bruges til alle slags signaler. Klasse B har større virkningsgrad, 78%, men også lidt mere forvrængning. Forvrængningen er dog stadig så lav, at klasse B udgangstrin kan bruges til AM og SSB. Det modtagende SSB-signal skal tilføres en bærebølge for at kunne modtages korrekt. Vi skal med andre ord genindsætte den bærebølge, som blev fjernet i senderen. Modtageren frembringer en lokal bærebølge i modulet BFO. BFO betyder bit, frekvens, oscillator. På blokdiagrammet ses en BFO, som leverer en bærebølge til modtagerens blander. BFO'ens frekvens skal ligge præcis der, hvor bærebølgen lå i senderen. Ellers lyder signalet forvrænget. Til sidst forstærkes signalet i en lavfrekvensforstærker, LF. Til slut vil jeg nævne, at man bruger LSB på frekvenser under 10 MHz, mens USB benyttes på frekvenser over 10 MHz. Og på VHF og UHF bruger man som regel USB.